Goddag og velkommen til Maja Aalborg TV. Mit navn er Chakalen. I dag er vi taget en tur forbi Maximum, et kæmpe stort aktivitetscenter her i City Syd. Vi skal se lidt nærmere på deres helt nye tiltag Cube, en masse spændende rum fuld af udfordringer. Det er sgu så kedeligt at lave alene sådan noget, så jeg har medbragt mig et lille hold. Flot ser det ud. Lad os gå ind og se på løjerne. Jeg står her med centerchef Janni. Og Janni, kan du ikke gøre os lidt klogere på, hvad fanden det her Cube det er for noget? Cube det er en labyrint med 25 forskellige rum. De her 25 rum, der er man inddelt i hold, 3-5 personer. Alle har hver især sådan et armbånd på, og det her armbånd, der er man så registreret sammen med sit team. Så kommer man ind i de her 25 forskellige rum. 25? 25 rum er der herinde, og det går på lidt noget på det taktiske, noget på det tekniske, og så noget på det fysiske. Man kan vælge mellem tre sværhedsgrader på hver rum, så der er et let og et mellem og et svært. Jeg tror, vi holder dem på let, gør vi ikke det? Eller så kommer vi aldrig igennem. Og der får man så point efter, så hvis nu at man vælger det svære, så får man så selvfølgelig mange point. Det lyder svært, det lyder hårdt, men det lyder også sjovt. Jamen det er sjovt, så. Og det er hårdt. Jamen skal vi ikke bare gøre det? Altså, det her det kan godt komme til at tage lang tid, men jo før vi kommer i gang, jo bedre. Så kan det være, at vi er færdige i morgen aften. Ja, jeg synes, I skal give den gas, og så skal I bare have det sjovt. Til kav. Team Peace. Medium, ja. Okay. Ej. Der er ikke hæve. Ja. Sig det nu. Yes! Hvad vil være bedst taktisk? Og så lige... Kom her! Lad os komme videre. Yes! Sådan! Yes! Det er svært, den her. Du vil starte. Så er det dig, Geo. Nej! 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 For satan også, mand! Jamen altså... Nej, Geo! Så Geo! Ja! Ja! Nej! Hvad skal vi tage? Let? Så! Beat the bomb, beat the motherfucking bomb. Og nu skal vi til at bruge hovedet lidt. Første gang i dag. Vi har knap 2,5 minutter. Hurry up, siger han. Fuck. Det er en kode, der skal knækkes. Ligning. Et forkert tryk, og alt springer i luft. Drenge, vi har 1 minut og 40. 7, 4. Nemt. Piece of cake. Okay, 1,5 minut til at regne det her pis ud. Dennis, det er nu, du skal virkelig vise din forsøg. 2, 7, 5. Kom nu. Under 1 minut. 4. Så døde vi sgu, drenge. Men lad os komme ud af det her lort. Fuck! 5, 7, 4, og for den her. 4, 7, 5, 7. Kan ikke komme ud. 5, 1, 7, 4. Nej, det var sådan, det var. Sådan. Lad os komme ud. Så skal vi til noget fodbold, piger. Vi tager medium. Kan du vinde over målmanden og klare den udfordring? God fanden kan vi så. Nej! Sådan! Der! Desværre. Fy for satan. Kom så, Geo! Nej! Vi kan se ranglisten her. Vores ene hold, Team Peace, er altså på førstepladsen. Sikker sejr. Og så har vi Team Kav på en sikker
Fjerde plads, sikkert sidste plads, men jeg har været på begge hold i dag, så jeg er både vinder og taber. Kan jeg ikke sige det? Men fuck det, jeg synes, vi skal ramme buffeten nu. Lad os få noget, kom. Stop.